Hej og velkommen til. I dag vil jeg tale med dig omkring det at sætte mål. De fleste mennesker, de sætter faktisk de for forkerte mål, og nu kan vi så spørge os selv, hvorfor skal vi overhovedet sætte mål? Jeg tror mange, de tror, at vi mennesker, vi sætter mål for, at vi kan tjene nogle flere penge, for at vi kan komme på en bestemt ferie, for at vi kan få en bestemt bil, for at vi kan få et bestemt hus. Men den egentlige årsag til, at du og jeg, vi bør sætte mål, det er for, at vi kommer fremad i livet. Det er for, at vi vokser som mennesker. Så formålet med et mål, det er ikke så meget at få. Formålet med et mål, det er, at vi vokser, at vi udvikler os. Og for at give et simpelt eksempel, hvor jeg håber, du vil give mig ret i det her, som jeg lige har sagt, så tænk på babyer, tænk på børn. Nu har jeg selv en datter på, hvad hun, 17 måneder nu. Forestil dig, hvis hun lå i sin krybbe, det gør hun så ikke længere, men forestil dig, hvis hun kunne sige til mig lige nu, kære far, kære mor, jeg er tilfreds med det, jeg kan. Jeg har ikke brug for at udvikle mig mere. Jeg er fint nok tilfreds med, at jeg kan sutte på mine tommelfinger. Jeg er fint tilfreds med, at jeg kan gå lidt skridt. Og det er sådan set det. Så tror jeg, at enhver forælder vil sige, jamen nej, der er meget mere til livet. Der er mange flere ting, du skal nå at nyde, opleve, udvikle, prøve af. Og det er lige præcis det, der er meningen med livet. Det er, at vi skal ud og smage på tingene, vi skal ud og udvikle os. Vi skal vokse som mennesker. Vi bliver født, og så skal vi vokse resten af vores liv. Men oftest, så er det som om, at vi når et vist punkt, og så gør vi ligesom ikke mere det her. Vi går ikke efter nogle store mål. Vi går ikke efter, hvad vi inderst inde virkelig gerne vil. Så formålet med et mål, det er ikke så meget at få. Det er en sideeffekt af. Formålet med et mål, det er, at vi vokser som mennesker. Og hvordan skal man så sætte de rigtige mål? Jeg garanterer dig for, at hvis du på YouTube søger efter goal setting, så vil du finde et utal af videoer, som vil komme med en hel masse forskellige teorier omkring det her. Og jeg siger ikke, at de ting, de andre mennesker, de fortæller, de andre folk, de fortæller, de ikke virker. Men efter at have studeret sammen med Bob Proctor i 6 år, og efter han har studeret succesfulde mennesker i mere end 60 år, og efter han har fået undervisning af hans mentor, Earl Nightingale, og han fik undervisning af hans mentor, Napoleon Hill, som skrev bogen Think and Grow Rich, der er en af de største og mest anerkendte bøger inden for personlig udvikling, og efter at han interviewede Andrew Carnegie og 500 andre succesfulde mennesker tilbage i begyndelsen af 1900-tallet, så er jeg ikke så meget i tvivl om, at den måde, som vi har lært at sætte mål på, den måde, som vi underviser i at sætte mål på, det er den absolut bedste måde, hvis du ønsker at vokse som menneske, og hvis du ønsker at nå dine mål og dine drømme her i livet. Så hvad er det? Hvad er det for en måde, hvorpå vi bør sætte vores mål? Ser du udfordringen for de fleste mennesker, det er, at de går efter, hvad de enten ved, de kan, eller hvad de tror, de kan. Det er de færreste mennesker, som inderst inde virkelig går efter, hvad de virkelig godt kunne tænke sig, hvad de virkelig gerne vil. Og du har hørt folk tale omkring det, vi kalder for smart mål, altså noget, der skal være realistisk. Men mange af de ting, som du og jeg, vi nyder godt af i dag, på et tidspunkt, så er det fuldstændig urealistisk. Den telefon, jeg sidder og taler ind lige nu, det kamera her, det var på et tidspunkt blot en fantasi. Og jeg tror, hvis du havde fortalt det til min bedstemor eller min oldemor, at man på et tidspunkt kunne tage en telefon, så kunne man skyde en video, gemme den på mobiltelefonen, og så sende på tværs af hele verden i løbet af ganske få minutter, så tror jeg, hun havde troet, at jeg var skør. Men faktum det er, at det kan vi alle sammen gøre den dag i dag, som noget af det mest naturlige. Vi tager den op af vores inderlomme. Der er faktisk mere computerkraft gemt i den telefon, som jeg sidder med lige her, end det var i den første raket, man sendte en mand til månen og tilbage i. Og det er et andet godt eksempel. Men min bedstemor, hun sagde faktisk, at til månen, det kommer vi aldrig nogensinde. Det har vi været, nu taler vi om at tage til Mars. Vi kan tænke på bilen som noget, som man nok på et tidspunkt har tænkt, ah, come on mand, altså skulle vi ikke bare se, om vi kunne få de her heste til at løbe lidt hurtigere. Så mange af de ting, som du og jeg, vi nyder godt af i dag, de var på et tidspunkt urealistiske. De var fantasifulde. Så begå ikke den fejl, som rigtig mange fortæller, du skal gøre, at du skal sætte et realistisk mål. Du skal sætte et mål efter, hvad du inderst ind virkelig gerne vil. Noget, som inspirerer dig, og noget, som skræmmer dig på samme tid. Grunden til, at det skal inspirere dig, det er fordi, at for at det kan drive dig fremad, for at det kan udvikle dig, for at du vil være villig til at ændre dine vaner, for at du vil være villig til at komme ud af din komfortzone, for at du vil være villig til at ændre dig som person, gøre nogle ting, du ikke har gjort før, så er det ekstremt vigtigt, at det her mål, det trækker i dig, det hiver i dig, det bringer dine inderste potentialer og kompetencer og færdigheder til overfladen. Hvis du blot går efter det, de fleste mennesker gør, det vi kalder for A-mål, noget som du allerede ved, hvordan du skal gøre, noget som du har gjort tidligere, eller B-mål, noget som du tror, du kan, så hvis du lægger en klar plan for det, så tror at det kan lade sig gøre, så er sandsynligheden for, at du vil være motiveret, for at du vil gøre de ting, der skal til for at komme derhen, den er ikke særlig stor. Og det er udfordring mange gange for de fleste mennesker. Det er, at vi måske tidligere har kørt i en Skoda Fabia, og så siger vi, jamen jeg kunne godt tænke mig en ny Skoda Fabia.
Men det er ikke et særligt inspirerende mål, og det er i hvert fald ikke et særligt skræmmende mål. Det er ikke noget, som får dig til at vokse, fordi hvis du tidligere har købt en ny Skoda Fabia, og du så sætter dig et nyt mål om, at nu vil du gerne købe en ny Skoda Fabia igen, så er det ikke, et særligt godt mål, fordi du har allerede gjort det. Du har gjort det en gang før, du ved, hvad du skal gøre, du ved, hvordan du skal gøre det, så der er ingen udvikling forbundet med. Lad os så sige, at nu går du efter mål om, at nu kan du godt tænke dig at købe en Skoda Octavia eller en Skoda Superb. Så er det et mål, som måske ligger lidt uden for din komfortzone. Altså, det er et mål, hvor du tænker, at hvis jeg lige måske arbejder lidt flere overarbejdstimer, hvis jeg sparer et par ferie væk, og hvis jeg får min kone til at støtte mig i projektet her, så tror jeg på, at det kan lade sig gøre. Og selvom det er et lidt bedre mål end det første mål, jeg nævnte, altså A-målet, så B-målet, det er en lille smule bedre, men det vil stadigvæk ikke gøre, hvad det skal gøre for dig. Et måls formål, det er at trække dine inderste ressourcer ud. Og nu vil jeg komme med et lidt negativt eksempel, men som jeg tror ret mange kan relatere sig til, eller i hvert fald, jeg håber, det giver mening. Jeg har en datter. Det kan også være, at du har børn, eller det kan være, at du kender nogen, som har børn. Forestil dig, hvis de her børn, eller dit barn, det blev kidnappet, så tror jeg, du vil gøre alt i verden for at få dit barn tilbage. Det er sådan et type mål, du skal have. Du skal have noget, som du virkelig gerne vil, uanset hvor store udfordringer, uanset hvor meget modstand, uanset hvor meget kritik, du måtte møde på din vej, så er det ekstremt afgørende, at du har et mål, som du inderst inde virkelig gerne vil. Du behøver ikke at vide, hvordan det her det skal kunne lade sig gøre. Og det er den anden fejl, jeg tror, der er udfordringen for rigtig mange mennesker. Det er, at de tror, at de skal vide præcist, hvordan det her det skal kunne lade sig gøre. De skal have en plan for det. Men hvis du har en plan, så er der ikke særlig stor udvikling forbundet med det. Jeg tror ikke, Steve Jobs han havde en klar plan for, hvordan han skulle bringe den første iPod til markedet, eller den første iPhone eller iPad. Jeg tror ikke, Elon Musk han havde en fuldstændig klokkeklar plan for, hvordan han skulle komme til Mars. Jeg tror ikke, at Jeff Bezos han havde en fuldstændig klar plan for, hvordan han skulle lave en af de største online retail virksomheder i hele verden. Havde han idéer og nogle trin til, hvad han skulle gøre for at komme derhen? Ja, selvfølgelig havde han det, og det vil jeg også anbefale, at du tænker over, hvad de skal være. Men når du sætter dit mål, så behøver du ikke at vide, hvordan det skal kunne lade sig gøre. Alt du skal vide, det er, om du i dit hjerte virkelig gerne vil det her. Det er forudsætning. Forudsætning for at nå et hvilket som helst mål her i livet, det er, at du kan svare ja til det her spørgsmål. Vælger jeg det? Vælger jeg det? Og hvis ikke du vil det, så er det ikke et særligt godt mål, og sandsynligheden for, at du kommer til at lykkes med det, er ikke særlig stor. Så når du sætter dine mål, så lad din fantasi vandre og spørg dig selv, hvad er det, jeg inderst inde virkelig gerne vil? Hvad er det, jeg virkelig godt kunne tænke mig at opnå med mit liv? Kasper og jeg, vi afholder en workshop, og hvis du godt kunne tænke dig at få endnu mere hjælp til det her, så vil jeg opfordre dig til at tilmelde dig den. Vi vil lægge et link her i beskrivelsen i den her video her, så du har muligheden for at tilmelde dig. Jeg garanterer dig for, vi kommer til at gå meget mere i dybden med det, jeg lige har nævnt her, A, B og C mål. Vi kommer til at hjælpe dig med at finde frem til, hvad dit formål det skal være i livet. Vi kommer til at give dig et smukt mål, som du kan arbejde med, eller du kommer til at opdage et smukt mål, som du kan arbejde hen mod, både personligt, professionelt og økonomisk. Og jeg lover dig for, at de ting, som vi kommer til at komme ind på i den her workshop, de vil fuldstændig revolutionere og transformere dit eget liv. Så hvis det er noget, som lyder interessant for dig, hvis du godt kunne tænke dig at arbejde mere med det her, så klik på linket. Sørg for at tilmelde, jeg garanterer dig for, at du vil ikke fortryde det. Der er en fantastisk energi, der er en fantastisk coaching, en fantastisk undervisning. Du får så sindssygt mange værktøjer, så sindssygt meget hjælp, at du, jeg plejer at sige, du vil kunne lære mere på de her online workshops, som vi tilbyder, end du vil kunne på 5 år på uni. Og nogen vil måske sige, at det er en overdrevet udtalelse, men jeg lover, tag mig på ordet, prøv det af, og så vil du sikkert komme tilbage og fortælle mig, at jeg havde ret i forhold til det. Så når det kommer til mål, så lov dig selv, at du vil gå efter, hvad du inderst inde virkelig gerne vil. Det behøves ikke at være realistisk. Tværtimod må det gerne være en lille smule fantasifuldt. Og så skal du ikke vide, hvordan det skal kunne lade sig gøre for dig. Det vigtigste det er bare, at du vil det. Lad mig vide i en kommentar, hvad dit mål det er, hvis du allerede ved det. Lad mig vide i en kommentar, hvad du godt kunne tænke dig at opnå i dit liv. Og sørg for at få tilmeldt dig den her workshop. Jeg garanterer dig for, at du kommer ikke til at fortryde det. Og hvis ikke du allerede har subscribet til vores kanal, så tryk lige på subscribe-knappen, abonner-knappen og slå den lille klokke til, så får du at vide hver gang Kasper og jeg, vi lægger en ny video ud. Tusind tak, fordi du følger med. Ha' en fantastisk dag, og så ses vi derude, klar til at erobre verden og gå efter vores store mål i livet.